på en eller anden måde. Du forskrækker mig kæmpe meget, Carla. Hvad med dig? Der er en mere lige ved mig, lige ved gattet her. Han rækker fuck! Hej mor, hvad så? Vil du gerne være sød og være stille? Okay, jeg skal nok være stille. Altså, jeg kommer ikke engang, jeg skal jo bare stikke ud. Nej, du skal ikke hive stikket ud. Jeg skal nok være stille. Jeg vil have lov at sove. Ja, jeg skal nok have lov at sove. Jeg skal nok kigge stille. Jeg gider ikke høre dig. Ja, undskyld. Jeg skal nok være stille. Godnat. Dage, jeg tænker lidt at vlogge de her dage. Vi skal ud og have morgenmad nu. Jeg har lige fået dagens outfit på. Grøn bikini overdel og nogle grønne shorts, der passer til. Hørskjorte, som jeg lånte Emil, super sødt af ham. Og så har jeg bare lidt forskellige smykker på. Så vi kan tage et smut, og jeg tænker lige at gå ind til de andre. Og lige se, hvor langt de er kommet, fordi at vi skal ud og have morgenmad nu. Og jeg er så sulten. Ding dong! Så er der bong! Til fest med under en bro. Johnny spiller tech, når du ved den er god. Lommer fuld af pop og sin party. Tag og snak til FL, for hvem vil ikke bare feste, hvis de selv kunne vælge. Nej, jeg vil ikke 9 til 4, jeg vil 4 i gulvet. Hey far, man, jeg vil ikke arbejde, jeg vil feste. Det lyder spicy. Wow, det er dig, der foran, jeg er imponeret. So don't you dare look back, just get eyes on me. Er det en smule hårdt for dig, smag? Ja. Men jeg kan godt åbne vinduet. Det her, det er en lidt voldsom bong. Han tager den, mens Simon han puster i den. Så det går ekstra hurtigt. Hej alle sammen, vi følger lige med. Hey politiet. Hej, velkommen. Hej. Hej. Kort og kontant. Vi fik... Hallo, Mikros! Har jeg ikke set dig på Omegle for? Hver dag, Mikros. Mikro, du bliver sådan... Ja, det irriterer mig. Jeg har bare kigget sådan... Chopstick, det er faktisk sjovt, du siger det nu, fordi det er faktisk din tur til at give en introduktion. Ellers så har Mark sagt, hey, luk røven, ellers så smadrer, eller du ved, kører der ud. Men jeg har de her små ting på ham, og nu siger jeg små ting, og så hvis I tænker over det. Hold nu kæft, så er der en grund til, at jeg har nogle små ting på ham, du ved, der kan ødelægge ham fuldstændig. Marie tog hjem for det. Ej, Kåre, vi skal ikke gå der. Nej, Kåre. Smider det hele fuld alfa. Maja kommer bare sådan rigtigt, du ved sådan... det var ikke det, jeg ville. Så er vi klar, eller hvad? Det er bare dig, Maja. Helvede. Jeg ved ikke, hvad der sker på forsvaret, så jeg har aldrig været der.